hele øen rundt og spiller forestillinger for dem, som gider at se på os. Ja. Lige nu der er vi kommet til jer her i Hasle, og hvor er det dejligt, at I tager så godt imod os. Tak. Forestillingen, som vi skal spille for jer, den foregår, som vi kan se, under åben himmel. Det er også derfor, det hedder Bornholms Solskinsteater. Så vi regner stærkt med, at det ikke begynder at regne. Præcis. I dag der opfører vi teaterballaden Drømmen om Bornholm. En melodramatisk fortælling. I hvert fald en dramatisk fortælling med melodier. Ja, om et af sommerens hotteste emner, nemlig tilflytning til Bornholm. Bum! Ja. Og det har vi så sat under musikalsk behandling, og forestillingen var cirka en time. Ja, så prøv at I skal bare lægge jer tilbage. Nej, det skal I ikke. I skal sætte jer rigtig godt til rette, og så skal I gøre jer klar til at grine, måske græde, og i hvert fald ikke mindst klappe. Hvor I gør det. Ej, hvor godt. Mr. Jones. Jeg tror alle fire, det er med som ven. Klap igen. Vi går vej igen. Vi tager ud og pakker livet ned i kasser. Vi går vej igen. Afleverer dem igen et sted og så. Lige til mig. Vi går vej igen. I de spilleklædte fulde ben. Synger sange om hvor livet tager sig. Nu er vi endelig på vej igen. Har pludselig fået de bedste pladser. Første række på parket. Sådan lyder det i hvert fald, når min nabo bruger sit toilet. Jeg skal sortere min affald. Plads. Vi kunne også bare knalde. Læg nu hånden på min balle. Jeg var også blevet lidt for fuld, mens jeg liggede efter jakken, åbnede du en dør på klem. Du trak i mig, så jeg næsten gik omkuld. Vi talte hele natten, og du talte uafbrudt om det, du drømte om, og alt det, der skulle ske. Jeg kyssede dig, og pludselig boede vi i din sofaseng. Og se nu her, hvad det kan føre til. Frihed er et andet ord for det at gå af. Når vi holder sammen, bliver vi fri. Hvis du bare tør, skal jeg sofaven. Vi har jo kendt hinanden. Der hvor vi nu skal hen, der skal vi have en rigtig dobbelt. Vi tager til side og strand, jeg synes det vipper lidt. Men skulle det ikke være roligt vejr, jeg siger det er min. Hvornår er denne her, det er jo tur forbi.
En fattig jomfru sad i løn. En bundstærk kvinde klarede alting selv. Alting selv. Det var vel nok et kæmpe held. Halleluja, halleluja. Så er det altså rigtig jul, og jeg bliver hjemme. Så er det altså rigtig jul, jeg bliver hjemme. Så er det altså rigtig jul, så bliver det jul på Bornholm. Løb igennem huset, hør en lille stemme. Måske var det bedre bare at blive hjemme. Nej, nu er det nu, og baby er spændt fast. Det er den lange vej med bussen rundt om øen. Ser der fiskerleje her i Østersøen. Tiden snegler sig, og alle sidder stille. Og du spørger dig selv, og det er det du ville. Det er den lange vej, når du mangler lidt juice. Vi lukker nye venner ind i den her suppedans. Vi lukker nye venner ind i vores lille kreds. Hvor lyder det vidunderligt. Jeg kan høre, at I har mere i jer. Kom, lad os gøre det igen. Lad os synge sammen. Er I klar? 1, 2, 3.